Nicolas Varano, hvad er det, der adskiller den her film fra andre, vi ser på sexmarkedet? Jamen, det er da dejligt, at der for en gang skyld er en sexfilm, man kan tro på. Når man ser en normal pornofilm, så er det sådan uægte pornomodeltyper, ikke? Kvinder med sine kålebryster. Her er det rigtige mennesker, rigtige skuespillere med rigtige følelser. Og det er en historie, man bliver draget ind i og glemmer sig selv i. Og det gør det, helt virker meget stærkere på en måde, man ikke er vant til, når man ser sexfilm. Vi vender tilbage til dig, men lad os lige først se et klip fra den her film. Og vi viser et klip i en meget uskyldig scene, hvor hovedpersonen Anna er sammen med den ekskæreste, som hun sådan kredser om i hele filmen. Det her, det ligner jo egentlig en almindelig romantisk film, men jeg kan forsikre jer for, at der er mange sexscener i filmen, og de spænder lige fra hardcore porno til kvindesex. Nicolas, du kalder det her for kunst og for en udvikling i dansk film. Hvorfor ikke bare kalde det blød porno? Jamen, jeg synes, det er kunst, fordi det er noget, vi har en kunstnerisk vision med det, fordi der ligger et personligt udtryk, en personlig historie, og der er en masse engagement for de folk, der har lavet det, fra forfatterne og skuespillerne, som virkelig investerer sig selv i det. Og jeg tror, du kan se filmerne, hele det visuelle udtryk, der er kælet for det i alle detaljer. Altså, det er altså ikke bare sådan en mekanisk sexfilm, som man er vant til. Tak skal du have. Det er Gry Bay, som lige viste filmen, der har hovedrollen. Og hun spiller Anna, en designerpige, som gerne vil finde sig selv, men som har meget svært ved at slippe sin ekskæreste. Og lad os lige se et klip hen mod slutningen af filmen, hvor de to har fundet hinanden igen. Gry Bay er egentlig musicalskuespiller og sanger, og det er hendes første rolle i en erotisk film. Og faktisk er der kun én professionel porno-skuespiller i filmen, og hun er franskmand. Men Gry Bay, hvad var det, der fik dig til at gå med ind i den her film? Så jeg læste manuskriptet, jeg kunne godt lide selve historien, og karakteren Anna. Så talte jeg med instruktøren, som er en kvinde, og produceren, som er en kvinde. Og vi blev alle sammen enige om, hvad den her film gik ud på. Altså, der var så meget historie, ikke? Og så lidt erotik. Det er jo så strukket sig lidt, så det er blevet lidt anderledes, end vi havde regnet med, og pigerne også ligesom forsvundet lidt svinget, så det er mænd, der står bag den nu. Så vi er sådan lidt... Men, og det var vigtigt for os at komme ud med, at her i sex i den her film erotik, det skulle være humoristisk, og det skulle være smukt, og folk skulle føle sig som en flue på væggen, eller man kigger igennem et nøglehul, men det skulle være noget privat og noget fint noget, så det hele skulle være, ja, fint. Du vil jo gerne lave mere skuespil. Hvad tror du, det betyder for din karriere, at du har været med i den her film? Det ved jeg ikke. Jeg håber, at det kun vil betyde, at folk kan se, at jeg er en god skuespiller. Men jeg synes selv, at der er både godt og dårligt i filmen. Og især, at jeg ikke er så glad for, at der er så mange, instruktøren pludselig var væk, og en ny producer på. Og, der er sket mange ændringer undervejs. Så jeg håber bare... Held og lykke med det i hvert fald, og tak skal du have. Og tak også herfra La Hacienda.